Hej, jeg har sgu ikke rigtig nogen plan for den her video, udover jeg vil læse en del af Bibelen for jer, det nye testamente. Og så vil jeg gerne snakke om et koncept. Og det koncept jeg gerne vil snakke om, siden det er den første video, det er blindhed og klarhed. Men ikke visuelt, men på en anden måde. Og den bedste måde jeg kan beskrive det på, det er spirituelt, men jeg synes det er lidt cringe at sige spirituelt. Men jeg skal vel heller ikke lade folk ødelægge ordet. Det er vel den bedste måde man kan beskrive det på. Spirituel blindhed eller klarhed. Så det er altså, nogle gange så kan folk bare ikke se ting, men nogle gange så kan de se ting som andre ikke kan se. Og det har ikke noget at gøre med at folk får forskellige informationer end andre folk. Det har noget at gøre med hvordan du ligesom optager det, og hvor åben du er for det. Og en del af Bibelen der viser det her meget godt, det er slutningen af Lukas evangeliet. Og en forklaring på hvorfor det her det sker, det kunne også være Gud, som man ser, altså faderen, som man ser i den her del. Så det er Lukas evangeliet kapitel 24. Så det er det sidste kapitel, og jeg starter fra vers 13. Så konteksten er, at Jesus han er blevet korsfæstet, og nu er det 3. dag, hvor han opstår. Vandringen til Emmaus. Men samme dag var 2 disciplene på vej til en landsby, som ligger 3 stadier fra Jerusalem, og hedder Emmaus. De talte med hinanden om alt det, som var sket. Og det skete, mens de gik og talte sammen og drøftede det indbyrdes, kom Jesus selv og slog følge med dem. Men deres øjne holdtes til, så de ikke genkendte ham. Han spurgte dem, hvad er det I går og drøfter med hinanden? De stansede og så bedrøvet ud, og den ene af dem, Kleofas, hed han, svarede, er du den eneste tilrejsende i Jerusalem, der ikke ved, hvad der er sket i byen i disse dage? Hvad da? Spurgte han. De svarede, det med Jesus fra Nazaret, som var en profet, mægtige gerninger og ord over for Gud og hele folket, hvordan vores ypperste præster og rådsherrer har udleveret ham til dødsstraf og korsfæstet ham. Og vi havde håbet, at det var ham, der skulle forløse Israel, men til alt det kommer, at det i dag er 3. dag, siden det skete, og nu har nogle af kvinderne iblandt os forfærdet os. De var tidligt i morges ude ved graven, men fandt ikke hans legeme, og kom tilbage og fortalte, at de i et syn havde set engle, som sagde, at han lever. Nogle af dem, der er sammen med os, gik så ud til graven og fandt det sådan, som kvinderne havde sagt, men ham selv så de ikke. Der sagde han til dem, I er uforstandige, så tungnemme til at tro på alt det, profeterne har talt. Skulle Kristus ikke lide dette og gå ind til sin herlighed? Og han begyndte med Moses og alle profeterne og udlagde for dem, hvad der stod om ham i alle skrifterne. De var næsten fremme ved den landsby, de var på vej til, og Jesus lå som om han ville gå videre, men de holdt ham tilbage og sagde, bliv hos os, det er snart aften, og dagen er allerede gået på held. Så gik han ind for at blive hos dem. Mens han sad til bords sammen med dem, tog han brødet velsignet og brød det, og gav dem det. Da åbnedes deres øjne, og de genkendte ham. Men så blev han usynlig for dem. De sagde til hinanden, brændte vores hjerter ikke i os, mens han talte til os på vejen og åbnede skrifterne for os. Og de brød op med det samme og vendte tilbage til Jerusalem, hvor de fandt de 11 og alle de andre forsamlet, som sagde, Herren er virkelig opstået, og han er set af Simon. Selv fortalte de, hvad der var sket på vejen, og hvordan de havde genkendt ham, da han brød brødet. Den opstandne Jesus og disciplene. Mens de talte om dette, stod han midt i blandt dem, og han siger til dem, fred være med jer. De blev bange og forfærdede og troede, det var en ånd de så. Men han sagde til dem, hvorfor er I rystet, og hvorfor kommer der tvivl i jeres hjerte? Se på mine hænder og fødder, det er mig. Føl på mig og se. En ånd har ikke kød
og knogler, som I ser, jeg har. Og da han havde sagt det, viste han dem sine hænder og fødder. Og da de af bare glæde stadig ikke kunne tro, men undrede sig, spurgte han dem, har I noget at spise her? De gav ham et stykke stegt fisk, og det tog han og spiste, mens de så det. Så sagde han til dem, dette er hvad jeg sagde til jer, mens jeg endnu var hos jer. Alt det må opfyldes, som der står skrevet om mig, i Moseloven, hos profeterne og i salmerne. Der åbnede han deres sind, så de kunne forstå skrifterne. Og han sagde til dem, således står der skrevet, Kristus skal lide og opstå fra de døde på den 3. dag, og i hans navn skal der prædikes omvendelse til syndernes forladelse for alle folkeslag. I skal begynde i Jerusalem, og I skal være vidner om alt dette. Og se, jeg sender det, min fader har lovet jer. Men bliv i byen, indtil I bliver iført kraft fra det høje. Jesu himmelfart. Han tog dem med ud af byen, han i nærheden af Betania, og løftede sine hænder og velsignede dem. I det han velsignede dem, skiltes han fra dem og blev båret op i himlen. De tilbad ham, og fyldt med glæde vendte de tilbage til Jerusalem. Og de var hele tiden i templet og lovpriste Gud. Og det er så slutningen på Lukas evangeliet. Men det der er interessant her, det er jo, det har ikke noget at gøre med deres øjne, bogstaveligt talt. Altså de siger jo, deres øjne, deres øjne var ikke åbnet, og man bruger ordet blind og så videre, og det er også en god måde ligesom at beskrive det på, fordi den eneste måde man kan beskrive sådan nogle spirituelle ting som sådan, er ved at sammenligne det med ting der er mere konkrete og håndgribelige og videnskabelige, eller hvad man skal sige. Men altså, han stod jo hele tiden sammen med dem. Det var ikke fordi han var usynlig i den bogstavelige forstand. Jesus var usynlig i en spirituel forstand. Altså, de ville jo normalt kunne genkende ham, hvis de kiggede på hans ansigt. Altså, de ville jo kunne huske hans ansigt og så videre. Men ja, så snakker han også om skrifterne, og de fattede det bare ikke. Det siger han flere gange i Bibelen. Hvorfor fatter I ikke, hvad det er, der står i skrifterne? Det er jo, altså, det er jo det, der sker lige nu, det der står skrevet. Og hvis man kigger på, der er sådan en serie, jeg har glemt, hvad den hedder, men den er ny, og den handler om det nye testamente, altså historien der. Jeg ved ikke, hvor præcis den er, men der ser man også nogle gange nogle af apostlene slå op i skrifterne, mens Jesus snakker om noget. Altså så forbinder de så de ting, han snakker om med skrifterne. Men ja, der står også, der åbnede han deres sind, så de kunne forstå skrifterne. Så der står ikke, han gav dem et rigtig godt argument, og så forstod de skrifterne. Der står, han åbnede deres sind. Så det er det, som man ligesom skal tænke på. Brænder dit hjerte nogle gange, og siger du så til dig selv, ej, det giver ikke mening at forklare det, altså ligesom overbevise dig selv om, at det din intuition siger, ikke er rigtigt på grund af, at det er logisk. Måske du gør det nogle gange, det er der mange, der sikkert gør. Det gjorde jeg meget, da jeg var ateist. Og ja, altså, det der med intuition, at være åben, have åben sind og så videre, det er rigtig vigtigt. Fordi ellers, altså, hvem gider være blind jo? Hvem gider have et blindt sind, kan man vel kalde det. Og hvis du lytter til din intuition, så bliver tingene bare meget mere simple, synes jeg. Altså hvis man prøver ligesom at overforklare tingene, som jeg har gjort rigtig meget af, og stadig gør, så bliver det bare fantastisk kompliceret, og det behøver det bare overhovedet ikke være. Så prøv at lytte til din intuition mere, end du allerede har gjort. Og så kommer du nok til ligesom at åbne dit sind, og så kan du se ting, som du aldrig så. Det kan være, at du allerede har oplevet det her. Og det kan være, at du lige nu sidder og ikke fatter, hvad fanden det er, jeg snakker om.
Og det er nok fordi dit sind ikke er åbent for det her, som jeg fortæller dig. Den her sandhed. Og det er ikke fordi jeg siger, jeg ved det hele. Det her det er sandheden og så videre. Det her det er bare hvad jeg tror på. Det her det er mit perspektiv. Men jeg kan ikke se hvordan man ikke kunne anerkende at det her det er sandt, medmindre man havde et lukket sind. Fordi du har sikkert prøvet at forklare nogen noget før, og så fattede de det bare ikke. Og så troede du de var dumme. Men det kan godt være at de ikke er dumme. Og måske du har hørt et eller andet blive forklaret til dig, og så forstår du det bare. Du forstår bare ligesom hvad det er. Men hvis du selv skulle gengive det, så vil du ikke kunne. De giver bare mening. Og sådan har jeg også haft det tit. Nogle gange når jeg har skulle forklare ting til folk, for eksempel hvis jeg skulle forklare noget i den her, mens jeg optager den her video til jer, så vil det være som om den der blindhed bare kom over mig. Og så vil jeg ikke, jeg vil vide hvad det var jeg troede på, hvad jeg gerne ville kommunikere, men jeg kunne bare ikke. Det ville bare, ordene ville bare ikke kunne komme ud. Og det er lidt ligesom når man har et ord på tungen eller sådan noget der, ikke? Men sådan, hvad fanden, hvorfor kan jeg ikke få det frem? Jeg ved jo godt hvad det er. Hvorfor har jeg glemt hvad en sko hedder? Det kunne være sådan noget så simpelt. Hvorfor fanden har jeg glemt hvad en sko hedder? Det er så mærkeligt. Men ja, var der mere jeg tror ikke der er så meget mere jeg vil sige. Jeg tænkte det var et godt emne at starte med, fordi det er meget vigtigt, og det er sådan, det kan virkelig hjælpe en, bare at prøve at lytte til ens intuition, og fokusere mere på energien bag ting, som at det er sådan meget mærkeligt og uhåndgribeligt, og vi er alle sammen vant til at tænke på sådan en videnskabelig måde, på grund af sådan er det moderne samfund. Vi bliver bare programmeret til at gøre det. Men hvis du kan prøve at løslade dig fra det, men stadig, men ikke fuldstændig afvise det videnskabelige, selvfølgelig, så tror jeg det kommer til at gå meget bedre for dig. Og jeg kan ikke forklare hvordan, men det må du bare opleve. Sådan er det tit. Man skal bare opleve det. Men det sidste jeg gerne vil pointere, det er at de genkendte Jesus på grund af hans handling, som var meget symbolisk. Det her med at han brød brødet og gav dem det. Det har han jo gjort før. Men det var ikke direkte hvordan han så ud. Så hans identitet var bundet mere til energien og en handling, i stedet for forklaringer. Og det er jo det som alle prøver på nu om dagen. Forklar det. Hvor er beviserne? I stedet for ligesom at tro på oplevelser og intuition. Og det kan jo blive meget mudret det der med intuition. Så jeg forstår godt argumentet imod det. Men det betyder ikke at man skal afvise det fuldstændig. Og så da de var bange for ham, fordi de troede han var en ånd, så viste han også at han ikke var en ånd ved at spise fisken. Han stod ikke og forklarede, men tro mig, jeg er ikke en ånd. Han sagde jo nogle ord, sagde sådan, vil en ånd være fysisk, vil de kunne røre ved mig, men så skulle de også røre ved ham, for at de ligesom forstod det. Men ja, tak fordi du lyttede med. Jeg håber at du fik noget værdi ud af det her, og at du lytter til din intuition fremadrettet.